Så blev det endelig jul. Jul igen. Hvad så? Hej og velkommen til Røgmandrapporten. Nu er det juleaften! Var det sindssygt? Jeg fik et kæmpe Jeg har allerede smugkigget lidt i sokken. Og det må man ikke. Og der var ikke noget. Nå, ej. Det er hvad man får at smugkigge. Ja. Men jeg ved faktisk godt, hvorfor at der ikke var noget. Ved du det? Ja. Det er fordi, jeg har faktisk taget en julegave med til jer. Nej. Jeg har taget et... Kan du tro det? Vi skal simpelthen spille et exit escape room spil. Ja. Men det er jo en julekalender. Det er 24 dage. Det er en julekalender, ja. Det glæder jeg mig virkelig meget til. Hvad der er endnu mere spændende er, det her spil er på engelsk. Yes. Så der bliver noget live oversætning. Ja. Oversætning. Oversættelse. Yes. Kan vi gøre det? Kig på sangerne. Lad os gøre det. Ja. Nej. Hold op. Det er en hel... Wow. Okay, der står simpelthen ikke tal på... Jo, der står et lige der. Ja, der jamen, står det må så være et. Den første. Så vi skal åbne den, og så tror jeg, vi skal videre med den. Det er en kæmpe storybook, det her. Wow. Vi ved ikke, hvilken en vi skal åbne. Nej. Så det skal vi finde ud af. Start by reading her. Et jordskælv ryster juleworkshoppen. Tæt for fuld af en meget voldsom snestorm. Kort tid efter bemærker du, at alle dørene er låst. Hvad sker der her? Du må gå ind og prøve at finde julemanden. For at hente julemanden, så skal du så nu stå over for 24 udfordrende gåder. Den korrekte løsning fortæller dig, hvor du skal fortsætte hen. Hvordan ved man, hvor man skal gå hen næste gang? For der er jo kun et tal. Så de her tre pile, de viser så vej til den næste dør. Så eksempel. Løsningen til din gåde, du sidder med, er 533. Så du putter det her i dit kodetabel og vender rundt. På bagsiden så ser du pile, der viser til venstre. Og en, der viser op i venstre hjørne, og en, der viser nedad. Hvis din kode er rigtig, så finder du så døren for den næste dør. Så for at tjekke det her, så skal man så sammenligne de tre exit-symboler på den dør, man gerne vil hen til, med de tre exit-symboler, der er på dekoder-tabellen. Ja, så de her, så skal der så være en stjerne, en måne og en cirkel, for man så har fundet noget, ikke? Tag historiebogen og vend den første side og start med at læse prologen. Nede på Sydpolen er der et mærkeligt sted. Det er ikke et slot, det er ikke et almindeligt hus, det er ikke en fabrik, det er julemands værksted. Der er kommet der er sket et kæmpe jordskælv, og der er sket en kæmpe snestorm. Som gør, at det her det ligesom låser sig hjemme. Men vi er den sikkerhedsansvarlige på den her fabrik. Ja, og det havde vi lige glemt. Så vi har prøvet at få vores ansatte ned i sådan et sikkerhedsrum i kælderen, mens vi er leder efter julemanden, for lige at finde ud af, hvad hulen forvolder og hvad skal der ske. Så! Er I klar? Ja. Ja. 1. december. Okay, så vi går ind i spisekammeret for at se, at, altså for, kun for at opdage, at det hele er kæmpe rod, og alting er faldet ned, og der er lige glas over det hele. Så får vi øje på vores yndlingssnacks i det der sydsatsglas, der står lige derovre. Det er spisekammeret. Det er spisekammeret. Ej. Hvad er der på de kort der? Men så er der de her glas. Der står nogle glas. Nu skal vi finde vores yndlingsglas, eller hvad? Vi skal jo på en eller anden måde have tre cifre. Der er altså tre nøgler her med noget farve på. Jeg ved ikke, hvad det kan. Der er, det er nogle former her på låsene. Ja, den. Ah, okay. Den der. Den grønne er den der. Og den gule er den her. Og så er der den med tretallet. Det er den her. Det er den der. Ah, er det ikke antallet af den farve, det er? Og det kan være. Så den der er først, fordi gul er mindst, og så er det den der, og så er det den her. Og så skal vi tælle i gul, der er det 1, 2, 3, 4, 5. Så den grønne, der er det 1, 2, 3, 4, 5. Det er også 5. Og så den lyserøde, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det er 6, 5, 5. Og så siger den skråt til venstre, skråt ned, og en til højre. Og det passer med symbolerne. Så er det lov nummer 2. Ja. Hey. Så skal vi skrive 2 her. Sådan. Sindssygt. Så skal du læse nummer 2. Så hører vi meget vigtigt. Først skal vi trykke på den røde startknap. Og det er bedst at gøre det her ved et spidst objekt med en kuglepen eller sådan noget. Det er det, vi har det. Der ligger en startknap dernede. Tror du ikke det? Der er tre kort. Der er en startknap lige hey. Der. Way. Midt i det hele. Der var Pamelas kort. Pamela. Kunne man trykke hårdt på den, eller hvordan? Ja, med en kuglepen lige midten. Lige i midten. Det har jeg gjort. Skal jeg tage den op igen? Okay. Den, jeg tror, vi skal stille den. Kommer der ikke noget ud af der? Nå, hvad er det der for en list? Det er sådan en... Så hvis der man er i panik, så er der tre symboler. Hvis man er koldt, så er der tre symboler. Hvis man er ked af det, så er der tre symboler. Hvis man er træt, så er der tre symboler. Hvis man er stille, er der tre symboler. Hvis man er skør, så er der tre symboler. Det er ikke meningen, hvordan det kommer ud her. Ah. Så det er vores tilstand. Ja, vi er silent. Vi er silence. Okay, så skal vi bruge den her. Ja. Så grøn trekant, rød, oval og blå ting. Så grøn trekant er 6. Ja, så du har kodehæftet, eller hvad? Kodemanden. Så første er 6. Mm. Ja. Og den anden er 0. Og den sidste er 2. Til højre, 3. Til højre og til højre. Det passer. Nej, hvor sindssygt. Så skriver vi 3.
Den 3. december. Vi er simpelthen kommet ind i skrædderafdelingen. Der er en knap på væggen og nål. Eller en tråd. Det er så irriterende, at du ikke kan sy overhovedet. Men hvis vi ikke tager fejl, så er vi blevet efterladt en guide. Åh, der er knappen på gulvet. Og så har vi tråd. Vi skal sy nu. Men der står herover, der står et lilla C og så et gul B til et lilla D til et gul B til et lilla A til et gul A. Jeg tænker, vi skal starte den her vej fra. Ned i C, og så op gennem B, og så ned i D, og op gennem B, og ned gennem A. Kunne man ikke sy i 4, 4, A igen? 8. Så er det et 4-tal på den der side, og et 1-tal på den anden side, ikke? Så er det 1, 4 og 5. Ja, prøv det. Skråt venstre, skråt højre, op, og skråt op. Det er rigtigt. Yes, man! Hvordan? Og det var 4'eren, ikke? Ja. Jo. Stryger hastigt videre. Vi åbner næste dør, og vi konfererer os selv i kæmpe dansehal. Og der er pyntet op til en kæmpe fest, og der er en masse farverige lamper i loftet, og der står en gramofon klar med en masse plader. Så lige for at sætte, nu hvor vi lige er her, så kan vi lige så godt lige sætte et stykke musik på. Nu skal vi bare finde ud af, hvilket stykke musik skal vi sætte på. Der var sgu endnu et ID-kort. Der var endnu et ID-kort. Jannik, han har glemt sit. Og så er der tre numre her. Der er Oh Christmas Tree, den gode gamle. Så er der Joy to the World, og så er der selvfølgelig Silent Night, Holy Night. Gårdsdagens kode er musik i vores ører. Der var gårdsdagens kode. 1-4-5. Ja. 1-4-5. Nå! Joy to the World. Den er den, vi gerne vil spille. Hvad så? Der er noder i farver her, som passer til de der, der farvede sten. Der er bogstaver i bunden. Nå, det er dansegulvet. Ah, jeg ser det. Dansegulvet er bogstaver, men stenene, de viser, hvad for en bogstav man skal tage, for de er farvet efter de noder, der er her. Mm. Så først så har vi en lyserød. Det er den der, så det er den der. Så det er U. Ja, skriv ned. Ja, du skal skrive noget ned nu. U. Lilla. Det er en N. Sådan meget lyseblå. Turkisblå. Ja. Den, det er en E. Og så en lyseblå. Normalt lyseblå. Ja. Så kan den jo godt stå under. Og orange. P. Og en grøn. A. Blå. Ja. Rød. Q. Og en lyserød. U. Og en turkis. E. Og en gul. Det er T, så det er under gulvet. Under gulvet? Kan man løfte gulvet? The nej, man kan løfte gulvet! Koden er 752. Ja, prøv lige at vise det op. Vis det. Hvordan skal jeg kunne vise det? Sådan. Jamen, der er GoPro. Kan man kan GoPro se det? Koden er 752. Det var vildt fedt. Ser vi. Så skal vi til højre. Og skråt ned til venstre. Og til venstre. Den anden venstre. Den anden venstre. Den der venstre, den ja, er rigtig. Det ser rigtig ud. Så skal vi skrive fedt, mand. Byggeklodser bliver produceret her i alle mulige mærkelige farver og former. Okay, vi står lige foran en unik juleklods af 1000 farver og former, lavningsmaskine, patenteret selvfølgelig. Yes, fuldstændig utroligt. Den venstre væg er der en stor hylde, hvor de her byggeklodser er sorteret og opbevaret. Vi bemærker, at nogle af hylderne er nummereret, men mærkeligt nok, så er det ikke dem alle sammen. Okay. Turn the page. Så hold nu op. Okay. Så det er byggeklodsmaskinen, den her. Mm. Okay, altså den refarver og reformer, den. Ja, jeg har nogle former, hvor der står tal på her. Altså, vi behøver ikke nødvendigvis numrene for en korrekt løsning. Code riddle. Ja, så det må være første, og så den der. Ja, så vi skal finde ud af, hvad der er inde i. Jamen, det er dem, der så ikke har nogen tal. Yes. Nå, så det er bare, så vi ved, hvad rækkefølge vi skal have dem i. Nu skal vi få dem igennem det der. Så du skal fortælle, hvad for en form det er. Ah, okay. Det er antallet af sider, der afgør, hvad for et nummer de har, tror jeg. Okay. Det vil sige, at vores røde y, den har så... Den har 1, 6. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nå, ja. Så rødt y kommer ind. Rød bliver gul, den er større, for den er 9. Den er y, så den er plus. Og den er større end 6. Ja. Så den kommer ud som en blå... firkant. Nej, fordi jeg kan lide det der. Så det er stadigvæk et... Nå, så den er stadig et plus. Den er stadig gul plus. Ah, okay. Ah, okay. Så på den måde, så er det okay. Så har vi en måne. Det må så være 2, hvis den har to kanter. Ja, ur, bur. Hvad farve er den? Gul. Så bliver den blå. Gul bliver til blå. Den er mindre end 6. Mindre end 6. Der er ingen måne. Og den er mindre end 6. Den kommer ud som et gul ly. Gul ly med 2. Den er blå, og den har 6 kanter.
Så den er lige med, eller 6. Og hvad farve? Det er en 6-kant. Mm. Ja, det er sådan en stjerne, en blå stjerne. Ja, og den er stadig lige med 6. Eller, ja, den er. Større lige med 6. Og det er en rød stjerne, så. Vi skal ikke bruge tallene, vi skal bruge symbolerne. Det er fordi, vi har... You don't necessarily need the numbers for a correct solution. Ja, vi skal bare bruge formler. Formler. Nå, hvad skal jeg bruge? Ja, du skal bruge et blot plus. Og så skal du bruge en rød stjerne og en gul. Op, højre, ned. Passer det? Ja, det passer. 4. december. Skriv 6 på den her. Der er nogle tider, der er røget ud af. Jeg bør at lægge spredet på gulvet. Jeg skal finde 3 cifre. Vi har kæmpe råd. Something crunches under your shoe. You nearly crushed a magnifying glass on the floor. Oh, and underneath the glass lie 2 strange cards. Surely they must hold the clue to get you out of here. Men der står her, increase each digit of the code by 1. Ja, det kunne det være herude. Bryg kameraet. Der er misteltinen! Bam! Den der. No. Så det der står noget der. Åh, oh, sindssygt. Hvad står der? The code is almost 3, 4, 6. Så den er så 4, 5, 7. Ja. 4, 5, 7. Sweet! Woohoo! Jeg havde regnet den ud. Ja, det er rigtigt. Videre. Videre. 7'eren. Store og tunge malerier hænger på væggene. Det er familieportræt af Klaus Glenn. Oh, jeg har figurerne her. Skal jeg bruge dem til noget? Skal vi sætte dem op på en bestemt måde? Ja. Nu skal vi have dem her ud af det her, ikke? Okay, så det er sådan nogle mannequiner, der står. Vi kan sætte dem fast i bunden her. Ja. Ja. Vi skal bare vide, hvordan de skal stå. Det kan lige stå sådan her, tror jeg. Altså, der er tal i toppen. Der står her, 7 standing straight and tall. Show the code you are looking for, if they're in the right position. They'll help you in your tricky mission. Code left up right. Nu skal de vel stå. Kan de stå, som de står her? Ja. Hvad sagde han, ham han skulle? Men ham her skal stå allerbagerst. Han måske stå her, så. På sådan den tredje plads. Skal vi have med det sorte hår til at stå her? Katten, skal den være der? Katten skal være nummer 3 bagerst. Ja, det er, ikke? Hvad så? Og så er rød vest her. Og bedstemor her. Og blå jak her. Og hund. Herovre. Og så koden, den er left, up, right. Og de peger forskellige retninger. Så ham der, han peger left. Ja, så hans plads i loftet må passe med det, ikke? Nej, han peger til venstre. Der er tal på væggen. Nå, det havde jeg ikke lagt mærke til. Det er 2. Tallet 2, han er den første. Så er det op. Det er hende her dame, hun peger på et 0. Det er ham der, han peger på et 4-tal. Yes. Så skal vi skråt ned til højre. Og så til højre. Skråt op højre. Og det er really. Ja. Er det rigtigt? Ah, sindssygt. Den gik godt. 8. december, hva? Jeg kommer til elevatoren. Hey. Above the control panel with the floor numbers, a small pink bell monotonously acknowledge each new floor, you stay impatient in the wood panel cabin. Nå, har I åbent den? Ja. Hvad er det? Der er det ID-kort. Ej. Et instrument er, hvad du har brug for. This clue will have you on your quest. Small, then big, and then the rest. Ja. Yeah. Yes. Er det dem der? A soft rattle accompanies your journey. Det kunne godt være en rattle. Yes. De giver jo tallene. Så den er 9, og den er 5, og den er 1. Mm. First small, then big, and then the rest. Op, hen, op. Det er rigtigt. 9. december. Det er jeg i konferencerum, hvor der er nogen, der har haft lidt for travlt med at komme derfra. Så der ligger en masse stole og en masse navneskilte på jorden. Men jeg har fundet navneskiltene her. Nej, hvor hyggeligt. Det er sådan, det der printer, der skæver på nogle af dem, der er irriterende. Just leave the name tags ready on the table. Nå, så må det give eller andet. De står jo oven i hinanden der. Giver mening? De står hen over hinanden. Så vi skal finde ud af, hvor de sidder henne. Nå, det kan være, det er meningen, at de skal være sådan lidt weird. Så skal de stå sådan hen over hinanden på en eller anden rigtig måde. Det der giver et femtal, ikke? For eksempel. Men hvordan ved man, hvad for nogen, der skal oven på hinanden? A, B, C, D, E, F. Ja, det er alfabetisk rækkefølge, så der er. Så er det Pamela. Alle de her employee-kort har et bogstav, og det er dem, der svarer til dem her. Ah, makes sense. Så det er dem, vi skal rangere det efter. Vi kan samle et 9-tal, ikke? Det er et 7-tal. 9, 7. Ja, det er et 5-tal. 5, 7, 7. Ja. Det prøver vi. Skråt ned til venstre. Hvor er det her? Der. Ned, ned. To vinkler og en stjerne. Ja. Fed. Woo! Sådan. T.
10th December. Næste rum, vi kommer ind i, er en kæmpe hal. Tonsvis af allerede indpakkede gaver ankommer her på samlebånd, hvor en maskine gør dem færdige med flotte fløjfer på. You look around helplessly and discover three wish lists that seem to have been carelessly left on the floor. Nu skal vi have det til. Så synes vi bare, det er pisse sjovt at pakke gaverne i en kane, sådan at der ikke er nogen huller. Nej. Yes. Oh, hvad er det wish lists, når dem der? Ja. Så skal bare tage pas ind den der. Der står noget med de polka dot bowties. Jeg ved ikke, om de kan noget. Der er sådan nogle prikker på de her. Så her der er for eksempel 1, 2, 3, 4. Så der er et 4-tal. Så den første er et 1-tal. Et 1-tal? Den røde der. 1, 2, 3, 4. Det giver et 1-tal. Okay, sindssygt. Den her. 1, 2, 3, 4, 5. Det er et 2-tal. Ja. Og så den blå er 1, 2, 3, 4. Det er et 4-tal. Den her. Den. Den. Ja! Det er rigtigt. Vanvittigt. Three large baking sheet stands prepared, filled with Christmas cookies of various shapes and decorations. Oj, shit, der er mange kort. Der er to kort. Yeah. Nå, det så bare så voldsomt ud. Shit, der er mange kort. Shit, der er mange tænder på det her lort. Ej, der er nogle billeder her. En hjort med et tal. En hus med en 3'er, en tog med en 6'er, en pingvin med en 5'er, en cykel med en 9'er. En 2 ko og en 8. Lay out the cookies as neat as you can. Look at the icing as colorful as confetti. Så det skal passe med dem der, ikke? Ja. Det er bare at tage for jer godterne. Den passer heller ikke der. Hvor fanden passer den så? Det ligner mistænkeligt meget tog. Ja. Er der et tog herinde? Ja, det er der. Det er 6'eren. Er det en hjort? En kirk? Nej, det tror jeg. Ja. Kirke. 4. Det er den sidste eller noget. Det kunne godt være en hjort. Yes. Men det kan også være en ko. Der er en ko. Nå ja. Er det en ko? Det er med en ko. Ja. Det er nummer 2. Så skal vi til højre. Op til højre, op til højre, op til højre. Øj! Okay. Woo! Take some pictures. Books have always had a calming effect on you, and that suits you just fine. How wonderful it would be to just grab a good novel and settle into the armchair. But of course, this is not the time to read the whole books. Instead, you hastily skim some of the titles. There must be something useful in there somewhere. In here somewhere. Så skal vi bare skimme titlerne. Ja, der står nogle tal. Åh, jeg kan se. Åh, der står en pil der peger på et 3-tal. Ja. Kan det noget? Jeg tænker, at størrelsen på tallene har noget at gøre med, hvilken bog det er. Og så passer det med, at vi har 3 gule bøger. Jamen. Og det der, det er 3'eren. Det er det mindste. Ja. Det er det, vi starter ved, eller hvad? Ja. Og så det der, den hedder 1. Og den hedder kæmpe 1. Kæmpe 1? Ja. Men er det første ord, vi skal tage ved... Det er tredje ord, selvfølgelig. Du er genial. Hvad? Så når der står 3, så er det tredje ord. Mellemgrøn 1. Så how many? Stor gul 1. Stockings. 5. Det kan jeg ikke se, om det er sort. Det er blå. Lille. Candles. Så er det lille grøn 1. And. Stor grøn 3. Bells. Hvad? And bells. Stor blå 1. A. Mellem rød 3. On. Mellem gul 1. The. Og stor gul 2. Table. How many stocking candles and bells are on the table? Det er jo på bordet. Jamen er det den her? Er det ikke en workbench? Nå jo. Hvad er det så for en table? Decoder table. Der er klokker på. Og kunne det være stockings, candles, and... Ja, kunne nok godt. Fordi der er også julesokker. Hvad sagde vi så? 294. 294. Der. Det er rigtigt. Bad band. Hold kæft, det kører. On the floor, you discover a raffle ticket that someone has carelessly left lying around. Shaking your head, you pick it up. How can people just throw away their luck like that? After all, there is a possibility that this ticket could hold the winning number for this year. You look thoroughly at the number in your situation, finding the boss of the real jackpot. Vi skal lige lave nogle skræmler, det har vi egentlig med. Hvad står der nu? Der står code from back to front. Så er hvordan der? Det var your lucky number. Nå, så er det måske rækken, vi skal lige det tænker jeg. 0, 4, 7, 3, 9. Jeg tænker, det giver mening. Det er en sjov måde at lave koder på. Nå. Is the code? Look on the side
at the barcode. Det er her. Åh, der står der. 9-5-8. Der står 9-5-8. Ja, det er sjovt. Det, var, det er også fedt, de har fået lavet det ind i ja. Stregkoden. Jeg finder den straks den 14. frem, for jeg regner, hvad det er rigtigt. Nå, jeg fra bagfra. Ja, 8, 5, 9. Så skal vi nedad. Fedt, yes, mand. Det kan jeg noget. Ned. Skot ned. Og skot ned. Skot ned. Yes, man. At the foot of the stairs, you find yourself among dozens of old barrels. Well, obviously, the Christmas workshop will need a wine cellar. There's a tray of glasses over there. Some full, some empty. It looks like someone has left a message, too. That message doesn't make any sense at all, or does it? Oh, man kan pop dem ud, virkelig. Ja, de tomme glas, dem kan man poppe ud. How to fill them is not clear. Can you find some red wine here? Stars, baubles, and some gifts to solve your riddle will assist. Jeg kan ikke kunne noget. Jeg kan det. Tre. Jeg synes, vi måske finde noget andet rødt. Det var sygt hurtigt, tænkte det der. Jamen, det lignede bare den form, lå i. Er der noget på bagsiden af den her? Der er stjernerne. Hey. Ja. Hey. Ja, det er. Skulle flytte den her. Sådan der. 6. 1. Nå, 1. Okay. Så har vi stars, og vi har bobbles, så mangler vi gifts. Er der noget i regelhæftet måske? Ja, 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 ja. Ja. Du har sagt lov, Magnus. Vi skal lige ind her. 5. Du er så pisse lov. Det er korrekt. Sådan. Hey. Dozens of penguins surround you, excitedly trying to grab a leftover cookies stashed in your jacket pockets. The lead penguin pecks stubbornly at your forearm. It seems to be telling you something important. Oh, it has something in its beak. Some pieces of printed paper and a few scraps of shiny tape. Godt, vi har fået den her, som er sådan en oversætter. Okay, first cut along the dotted line to find your 13 puzzle pieces. Ja, så vi skal have det her til at give en rute, ikke? To solve this tricky Christmas clue, you need to do some folding. Den der. Så skal vi tage det sammen. Vi skal folde det her. På dem her med det her med nogle stjerne. Den gule stjerne til at ramme den grønne stjerne. Nåååååh, fordi vi skal lave ABC, så det er 1, 2, 3. Der er stjerne, der er 3 stjerne på bagsiden. Jeg tror, vi skal folde på den der måde. Orange på blå. Sort på rød. Sort den der bagpå, når den er kommet frem. Det er ikke? Jo. Og så lidt der på hvad? Hvid. Det er 2. Det er 0. Det er 0. Så skal vi reset den. Okay. Så er det gul stjerneskud på rød stjerneskud. Det her det er kun stjerneskud, så blå på grøn og lilla på hvid. Det er 4. Og så viser det. Og så er det okay, de der seje stjerne. Mm. Det er gul på blå, rød på grøn og orange på lilla. Det er 3 eller hvad? Yep. Så siger vi 0, 4, 3. Venstre. Op højre. Ned højre. Fit man. Woo! You are now engulfed in silence and darkness. Only one small candle flickers on the opposite wall. Suddenly you hear a voice, but it's not Santa's. There's nothing in here. By the way, you read the code first below, then left, then above. It would be great if you could leave the door open a little bit. Åh, oh, de der kager laver nogle numre her. 3, 9, 1. Ah, okay, fint. 3, 9, 1. Ned venstre og ned det her. Det er perfekt. Ja, det er rigtigt. Woo! Good job, little birdie. Så kan vi godt lukke den. Thank you. But there is a secret command center somewhere that we must find. You'll have to do that. In the meantime, I'll deal with the monster outside and try to lure it away somehow. A small pale yellow pad falls from out of the piles of paper on the desk. Vi har fået en blog post-it notes. Hvad laver du alvorligt? Jeg er lige gang med det, fordi herinde der står der Blackberry tea with Rudolph every day at 3 p.m. Og B og 3 er ligesom markeret. Mm. Og det tænkte jeg, det hang sammen med kortene. Fordi alle de her sticky notes, der hænger heroppe, de har markeret et tal og et bogstav, som passer til de her kort. Så nu er lige i gang med at finde dem. Så nu skal vi sætte dem op, der mangler. Yes. Som er alle dem her. Yes. Så vi skal lave dem på 3. Den skal sidde der. Der skal også være en B3 lige her. Og så står der 1, 3, 5. Nu har jeg så 1, 3, 5. 1, 3, 5.
sindssygt. Sweet. Den er vej, og den er vej, og den er vej. Vi er helt derop. Ja. Og det er rigtigt. All around the room, plants are sprouting and growing. You are surprised to discover three empty picture frames within all the lush greenery. The Employees of the Year announcement is supposed to take place here in a few days. The three empty frames must be standing ready for the portraits of the lucky winners. Who do you think will have the honor this year? You've heard that, Gord. They all look so alike. You need to find three of them. Oh, der er noget her. Han har ikke nissehue på. Ikke nissehue på? Der er et nissehue. Nej, den er ikke rød, ikke? Ja, den er ikke rød. Okay. Den er grøn. Ja, sorry. De har alle sammen nissehue på. Oh, det er han også sige. Han har skæg. Det er det samme. Ja. Det kunne være. Mand med skæg og ikke rød nissehue. Kan vi finde nogle flere af de der? Uden briller. Okay, så han har ikke rød nissehue, han har skæg og han har ikke briller. Så ham, en, ham. To. Der. De tre. Okay, så det er 0, 4 og 8. Nej, den røde, den er 8. Den gule, den er 4. Og den blå, den er 0. Der var du lige lidt kigger af mig der. That is correct. Pisse fedt. At the stuffed animal factory, loads of cute and now not so cute stuffed animals stare at you with their beady button eyes. The stuffed toy range is to be thinned out again. Yes, the boss can be rigorous when it comes to cutting products. Nevertheless, the range still is incredibly impressive. There is a pen on the floor. Remove teddies with red bow from the range. Og så er der ligesom sådan en strade med bjørn nedover. Jamen skal jeg strege dem ud så? Dem der har rød. Så står der code. Small, large wrist. Hjælp det der. Der er så to der, jeg gør det ikke til. Fem. Der er så i hvert fald fem der. Jamen, det kan godt være så. Vi streger endnu hårdere ud. Ja. Jeg håber godt nok, det er det rigtigt. Jeg tror, det er, og det ligner det. Kunne det være et tretal, det der nede så? Ja, det kunne det godt være. Så prøv 2, 5, 3. Den der vej, og så skal vi den der vej, og så skal vi den der vej. Og det er ikke rigtigt. Er det ikke rigtigt? Jo, det er det. Jo, det er det. Det er rigtigt. Det er sgu da her rigtigt. Hvad er det, du siger? Efter. Det er vildt rigtigt. Det er fordi, jeg kigger den der. Nej. Det skal du ikke. Fedt. Yes. You have landed in the hollow room. Hollow room. This is where the route of the Christmas sleigh is planned. I've planned. You look enthusiastically at the crazy pattern of lines, numbers and arrows that cover the walls like a web. Oh, oh my. Yes. Jesus Lord. The starting point is naturally always the same. You need to carefully input the 3D vector program. Make note of the arrows that you encounter on your journey. Der er et start herinde, i hvert fald. Start? Ja, starter herinde. Så kan jeg bare skal sætte den ned i. Nej, ah, der er en pil. Så. Det ser sejt ud. Ja, det ser mega sejt ud. Der er mål herover. Den pil hernede matcher med startpilen. Ja, okay. Så hver gang man møder en pil, skal man dreje. Er det sådan noget? Hvis den næste, man møder, det er sådan en til siden. Bare så kommer man jo hele vejen rundt her. Indtil man møder den næste, der peger nedad. Ja. Og så møder man en nital, ikke? Og så kommer man herhen. Og til den der pil, man peger opad. Og så kan jeg faste 9 igen. Og vi har den mødt 3 nitaler på min vej til målet. 9, 9, 9. Så prøver vi det. Ned venstre. Det er rigtigt. Hey! Sygt. The sky is fogging up, just as if the giant were breathing against the glass. Wait a moment, glass, there is indeed something. Suddenly you realize what's going on here and what the giant could be. Vi er inde i en snekugle. Ja. Der er noget med en dot åben. If no solution is discovered easily. E-N-S-I-D. Inside doors. Og så de der numre. Så 19. Der er noget rev. Og 18. Løg. Der er løg. Og 3. Der er noget tøj. Under tøj. Og en radio. Det havde været fedt at skrive det her på engelsk, tror jeg. Det tror jeg også. Sygt nok, det giver forår. Det første, det giver forår. Ja. F-O-U-R. Sygt. Er det ikke en ovn? Til den til stove, måske. Stove. Ja, det er sky. Electricity, eller hvad? Det er en tunge. 4, 1, 2. Højre, venstre, op. Den, hej. Woo! Sygt, mand. I have shrunk us. The entire Christmas workshop. We're just a miniature version of ourselves, and we're stuck under a glass dome. Now, how the heck do you get out of this tunnel? You won't find anything here alone. Follow 3 spiders to their home. Look inside to find your clue. It's narrow though.
What should you do? Make the entrance, make the entrances wider if you dare. To find the answer hidden there. That's on the middle left, right. See those three candles on your table? Shine a light. Fyr dem siden af. Lad os prøve. Stop! No entry! Nå. Nå. Det må vi ikke. Mm. Dernede er kommet, og dernede er kommet, og dernede er kommet. Ej! Make the entrance wider, if you dare. Ah! Er det en tunnel? Så kan man måske lyse derpå nu, og så kan man se, hvad der er derinde. Ej, jeg ser det! Aha! Hvor sindssygt! Du skal kigge lys på lyset, eller hvad er det? Det er 6. Der står 6 deroppe. Åh, 2! 2. Og 4. 2, 4, 6. Ja. Men der står middle, left, right herinde. Må ikke, vi skal følge det? Tænker jeg. Så middle. 4, 2, 6. Okay, så skal vi der, og der, og der. Hey. Det ser rigtigt ud. The tunnel has led you out of the snow globe, and you are now standing at the South Pole, only a few millimeters tall. All you have to do now is find the command center. Open where the ribbon leads. Your journey on the box proceeds. Er det så siden, vi skal åbne nu? Ja. Ja, det står så. The northern light appear to shine. Mm, det her. Ja. Grab your scissors. Jeg klip det. Fold to the back and read each letter from top to bottom would be better. Så hvad er det, du siger, hvis vi gør sådan her? Vi folder dem nedover. Tilhøj. The home. The 24th is behind C-H-E, the C-O-E-N, behind the coin. Okay. Sygt. Den 24. er bag mønten. Er den der? Hey! Okay, sygt. Hooray! You did it! You actually found the way to the secret command center. When you finally get there, you find a desk with a big red button that will bring you back to normal size. Christmas is going to be big this year. Now open the secret command center. Så er der sådan en gave. Den der vej. Den tre her på bagsiden. Der må være et hul imellem jo. Der må være et hul her. Nå, fordi det er dem, vi har kigget ind i. Du skulle da klog i dag, mand. Ja. Er der noget? Kan man se noget? Jo, der er sådan et eller andet, en eller anden pindting derinde. En pindting? Ej. Åh, sindssygt! Wow! Vanvittigt. Christmas hero. The news of your heroic deeds quickly made the round. Crazy music from the future is being played. Santa Claus insisted on bringing his favorite hits of tomorrow via Christmas magic. You join the crowd and enthusiastically and begin to look a lot like Christmas. Det var det. Så er der plads til at tage en order. Nå, det var sjovt. Ja, og langt. For helvede, det var langt. Så er noget længere, end vi lige troede. Yeah. Ja, men det tager jo også 24 dage at spille. Yes. Jamen, det var jo den fjerde video i vores adventsserie. Og det betyder også, at det er vores julevideo. Altså vores juleaftensvideo. Det er dejligt, at I vil holde juleaften med mig. Ja, det er simpelthen så hyggeligt. Lige i dagens anledning. Og så i næste uge, så kan man se frem til fraklip fra året, der er gået. Ja. Det er altid meget sjovt. Yes. Det må jeg slå dig på. Ja, det er så. Det er det virkelig. Hvis I kunne tænke jer at se og spille et almindeligt exit-spil, så kan I klikke lige her. Og ellers, så må I bare have en rigtig god juleaften. Hej! Hej.